Har du store drømme ligesom mig? Måske ved han allerede, hvad du ønsker dig. Måske fortællingen er sand. Måske du får en tur til Thailand. Har du store drømme ligesom mig? Vi venter begge to på, og han viser sig. Du har fortjent et liv i sus og dus, med en kone, bil og et rentefrit rækkehus. Han vil være den helt perfekte far. Du synes han er lækker, men du spiller lidt kostbar. Du siger hvis han vil snakke, må han komme forbi med det samtale-køkken, samtalen så kan foregå i. Han er en helt almindelig fyr, har styr på sit cirkus, ja han er god til børn og dyr. Han er en helt almindelig mand. Det eneste problem det er, at han bor i Grønland. Så hvis det viser sig, at det alligevel ikke går, så har vi